en campingvogn, for selvfølgelig skal vi på sommeroase 2013. Og den her campingvogn, jeg skal huske at sige, at det er for 4 personer, og den er opsat, og det er med fortelt og møbler også. Så det er det, vi spiller om, og det er hele pladen. Så er I klar? Så går vi i gang. Og vi skal have det første nummer, det er nummer 25. 25. Nummer 86. Nummer 86. Nummer 34. 34. Nummer 13. Nummer 13. Nummer 72. Nummer 72. Vi ryster posen. Nummer 32. Nummer 32. Og vi ryster.